Jeg skulle lave det en kage, det er ikke. Nej, billeder af jer, så vi går med et kamera. Til 55, den er lige bakke engang. Op og tage billeder igen. Den er for lang, Hvad laver de dernede, mand? Styr nu det der motor der. Eller artilleri. Ja, det kan se, at der går ind over hele lortet. Det så altså godt ud med den der procenten der, han kørte af med kampvognen der. Hvorfor skyder det ikke der, hvor jeg filmer? Det er pisse, jeg ser. Det er ikke from the scene of the crime. Hvor der snakker om den der Sherwood, det. Det går. Puff, prøv. Ja da. Jeg har hørt den laver den før. Touchdown. Forbi. Nej, den er god. De skyder ned på snuen nu, jo. Hvad laver de? Vi kan få nogen. Jeg tror, han skal op i byen. Ja, nu bliver der blevet noget lyskort over dig. Det kan man godt få hovedpine af, hvis man står derovre med hjelm på. Ram nu lidt for fælden. Der kommer infanteri af vejen nu. Ja, det. Kameraerne væk. Er det skud derovre, eller er det bare fordi de rammer derovre? Han er F1 og F2 på, tror jeg. Er der så færdig? Åh ja. Han kan jo ikke nøjes med et kører. Ministeriet er mærkelige gange her. Ja. Ja. Rigtig kamera frem. Så jeg bare holder på det der BM 21 der. Der må de godt lige vise den træner, de affyrer for fuld over på den der by. Ja, det er for noget. Så man kan ikke se, hvad de har. Så for gas med mening. Kom med søsen. Hey. Spørgsmål. Ja, vi gør det. Hey! Og lyt som den, og så har I dine øjne. Mus over ved vores fodvare. Jeg har været oppe og hente på rejsen. Så er han med vores travle i eftermiddags, eller i formiddag. Med 3 kameraer. Det er lige den der Jaguar. Nu skal vi ned og pille det ud af pigtårn. Hvad er det for el? Er det en jagt, der hænger bagpå? Nu skal man have pistolerne. Basis. Ja, så er det. Det går på lydningen. Satans! Det her er magasinerne.
først. Jamen, vi kan da have trugt sådan, ja. Det vil ikke at lægge det ind i, lige fra det her i starten over. Så de første nye fremme. Også det her. Og det her også.